I dag tænder vi det sidste lys i adventskransen, fordi det er fjerde søndag i advent. Det bliver en anderledes jul i år. Mange af os kan ikke fejre juleaften med dem, vi plejer at være sammen med. Uanset hvordan vi fejrer den, håber jeg, I vil finde glæde i de kommende dage. Pas på hinanden og husk på, at vi snart går mod lysere tider. Min familie og jeg vil gerne sammen sende de varmeste julehilsner til alle. Glædelig jul!